Velkommen til den første demonstration af produkter fra Shop 7D. Jeg vil demonstrere en række produkter, som er mest populære, og først og fremmest, og senere så kommer der også nogle detaljevideoer. De mest populære produkter er for eksempel den her zonedetektorpen, som kan holdes hen mod elektriske apparater, for at se om der er en stærk zone, som kan være ubehagelig at opholde sig i, som man kan undgå. Og så er der en sommerfugl her, selvflyvende, man trækker op, for eksempel, og er som en overraskelse, hvis man lægger den ind i en bog, for eksempel, eller under noget. Og så er der simpelthen vores anti-spy-detektor her, som kan finde, om der er skjulte mikrofoner, der sender noget ud, eller man kan registrere, hvor meget mobilstråling der er til stede, om der er for meget til, at det er sundt at opholde sig i zonen. Og så har vi jo en UV-lygte her, som er god til ravjagt, som kan fokuseres, og den er også god til at detektere forskellige ting med huden og negle og sundhed af forskellige ting. Så er der en lille helsemonitor, som er vores pulsoximeter, som vi har solgt gennem nogle år, som er meget stabilt og godt. Vi kan anbefale, så man sætter på fingeren, og så måler man puls, og man måler iltmætning i blodet. Og 7-stjernen her er en gammel ting, som jeg designede i 1985, og som så har vakt stor opmærksomhed på messer og ved demonstrationer. Den vender vi tilbage til også på et tidspunkt. Så det var en række af de ting, jeg tænkte mig at præsentere. Så håber at se dig snart igen. Tak for i dag.